Hej, velkommen til Religion C på Flex. Jeg vil give jer en hurtig instruktion i, hvordan I skal bruge Flex hjemmesiden her. Vi er i alt 6 vejledere, som du har fået tildelt en af os, og det er muligt, at du kan booke 1 til 2 møder med din vejleder. Du skal bare skrive en mail til vedkommende, så aftaler I et tidspunkt, hvor I kan mødes. Udover det her, så er det vigtigt, at på forsiden, så kan du scrolle ned i bunden. Der står mange forskellige informationer, som det er vigtigt, at du læser. Den vigtigste ligger under nyheder lige nu, og det er en vejledning til, hvordan du får din e-bog. Udover det her, så herude i siden, så kan du se, der ligger 6 moduler, og det er de moduler, som du skal igennem for at have gennemført Religion C. Modulets forside er opbygget på den måde, at du starter ud med at læse, hvad formålet med modulet er her. Efterfølgende så kommer der en oversigt over, hvad du skal læse under hele modulet her. Nedenunder vil der være supplerende materiale nogle gange, og det er vigtigt, at du i så fald læser det supplerende materiale også. Udover det her, så er der en læsevejledning i, hvordan man skal læse det materiale, som tilhører hvert enkelt modul. Udover det, så er der din modulopgave, som du finder her, og så kan du åbne den i Word, og så går du i gang med at lave den. Når du skal aflevere din opgave, så klikker du herude, og så vælger du den afleveringsmappe, som tilhører den vejleder, du har fået tildelt. Hvis du går ind og kigger i den her mappe her, så når du åbner mappen, så vil du ikke kunne se andre kursisters opgaver. Men det kan jeg, fordi jeg er vejleder. Men det jeg vil forklare, det er de her symboler herude. Når der står et flueben, så betyder det, at opgaven er blevet kommenteret af din vejleder. Hvis der er sådan en pil, så betyder det, at opgaven er blevet downloadet af din vejleder og er ved at blive rettet. Når der er sådan nogle prikker her, så betyder det, at din vejleder endnu ikke har set din opgave, men at den er blevet uploadet. Når du ser et flueben som det her, så skal du trykke på den sorte trekant derovre og vælge kommenter. Så kan du se, at din egen opgave ligger her for oven, og der ligger en til opgave nedenunder. Det er den opgave, hvor din vejleder har skrevet sine kommentarer ind i. Det er meget vigtigt, at du læser din vejleders kommentar for at kunne forbedre dig til den næste modulopgave. Udover det her, så er der også en debatfunktion, hvor du kan lave et forum og stille et spørgsmål til enten din vejleder, som hvis svar eventuelt kan komme flere kursister til gode, eller det kan være et spørgsmål til nogle af dine medstuderende, hvis du for eksempel er interesseret i en læsegruppe eller andet. Så du skriver en overskrift her, og så skriver du, hvad du har lyst til, og så scroller du ned og trykker gem. Ja, det var en hurtig instruktion i, hvordan du skal bruge Religion C Flexrummet. Velkommen og rigtig god fornøjelse.